Christian, du spiller i dag din premierekamp her på Manjasa Park. Vil du lige sætte et par ord på din egen indsats? Jamen, jeg synes, det var meget hårdt arbejde i dag. Vi kommer til at... De er gode til at lægge lange bolde og tage opsamlingen bagefter, så der var meget defensivt arbejde, så det var, det var bestemt hårdt. Men jeg synes egentlig, vi løser det meget godt, og ja, altså så får vi... Vi snakker om i pausen, at nu skal vi ind og sidde, altså fortsætte vores presspil og sådan nogle ting, og... Da vi så scorer det mål, altså, så synes jeg, det ser rigtig godt ud, og vi bliver selvfølgelig trykket lidt tilbage sidst, men jeg synes, vi spiller en rigtig god anden halvleg, og målet det giver os energi og tro på det til det sidste, så det var rigtig godt. Set over hele kampen, er 1-0 så et fair resultat? Det synes jeg, det var, ja. Altså, jeg synes, første halvleg er meget lige. Altså, jeg synes, den står bølge meget. Jeg synes faktisk, vi gør det ret godt. Vi har som sagt, jeg synes, der er meget løbearbejde i dag inde på midten, specielt, ikke? Jeg synes, det er en ret lige første halvleg. Anden halvleg, der kommer vi klart bedst ud og sidder på det, og jeg synes faktisk, vi spiller en rigtig god anden halvleg, synes jeg. Vi bliver selvfølgelig, som jeg også siger lige før, trykket lidt tilbage. Til sidst, det er jo, sådan er det jo, når man fører 1-0, så de andre, de prøver at komme op og få en udligning, men det lykkedes, og det var dejligt. Der er nok nogen, der mener, den skulle have stået 2-0 eller 3-0 på tavlen. Skylder du lidt til bødekassen? Ja, jeg ved ikke, om det kostede bødekassen, men altså, jeg havde simpelthen kraft til at se, hvor han stod henne derinde. Men det gik heldigvis. Jeg havde godt nok haft meget rent i nat, hvis de havde scoret til 1-1, men det holdt heldigvis, og det var dejligt.